Jeg vil gerne ind og få noget. There is a common ground waiting for us. It's time to show up. Der er en fælde, som venter på os. Vi er alle sammen inviteret, og det er på tide at møde op. What I added in Danish that I didn't do in English is we are all invited. Ha ha ha.